Det er meget farligere at være cyklist i Aarhus, end de fleste går rundt og tror. Eller cykler rundt og tror, skulle man måske ovenikøbet sige. For første gang har Aarhus Kommune brugt en mere omfattende statistik fra skadestuen til at udpege sorte pletter i byen, og det har fået antallet af de farlige områder på cykelstierne og på vejene til at stige fra 24 til hele 75. Ja, det er ny viden for flere af de byrådsmedlemmer, der ellers lige har vedtaget en 75 millioner kroner stor cykelhandlingsplan. Og det rejser nogle spørgsmål, mener Venstres Eigil Rahbek, som vi har med på telefonen. Velkommen til, Eigil Rahbek. Jo, tak. Hvad betyder det i forhold til den her cykelhandlingsplan, som jo lige præcis er blevet vedtaget? Jo, men jeg synes, det betyder en hel del i forhold til den plan, vi vedtog for 6 dage siden. Det forrykker jo sådan set grundlag for vores beslutning i byrådet. Vi har set 31 mennesker og vedtage en cykelhandlingsplan, og så kommer der nogle helt nye tal på bordet så kort tid efter, og en dag en undersøgelse, som kommunen er med til at betale selv. Så det undrer mig lidt, at vi får de oplysninger på det her tidspunkt. Så hvad mener du så skal ske med den plan? Jeg mener, at vi må genoverveje vores beslutning om de mange penge, vi har givet ud til cykel generelt, og der er nogle luksusting, som jeg synes, vi godt kunne reducere på. Og hvad tænker du på her, når du siger luksusting? Når jeg siger luksusting, så er det avancerede cykelruter, og specielt er der en rute for øjeblikket, vi arbejder med, det er den til Lystrup, men der kommer også andre senere hen. Vi må tage de basale ting først, altså de grundlæggende ting, og det er sikkerhed for cyklisterne. Og så må vi tage nogle penge derfra. Vi offer 15 millioner kroner på en luksusrute ud til den nordlige del af byen, fra midtbyen. Og så må vi prioritere sikkerheden betydeligt højere. Det er det, vi har kæmpet for hele vejen igennem, og det bliver underbygget af den statistik, vi nu ser. Så det, du mener, det er, at den her luksuscykelsti til Lystrup, den skal absolut genovervejes? Den skal genovervejes. Vi siger godt nok, at vi skal have den. Vi vil bare reducere det beløb med ikke mindre end 10 millioner kroner, og så lægge det over til sikkerhed i stedet for. Vi har også Socialdemokraternes Christian Würtz med på telefonen. Velkommen til, Christian Würtz. Hvad siger du til det? Jamen, fra Socialdemokratiets side, der synes vi naturligvis også, at det er vigtigt, at vi prioriterer sikkerhed for cyklisterne. Men det er ikke enten eller. De nye cykelruter, vi bygger, de er også med til at sikre alternative ruter til de mest befærdede bilveje. Når vi for eksempel har bygget en ny cykelsti i Frederiks Allé, jamen, så er det jo i den grad med til at forbedre cyklisternes sikkerhed. Det er jo noget af det, vi bruger penge til i cykelhandlingsplanen. Målet med cykelhandlingsplanen, det er jo at få flere til at vælge cyklen i stedet for bilerne. Det kræver nogle cykelstier, men det er jo altså også det, der i virkeligheden er med til at gøre, at der bliver færre biler på vejene. Men Christian Würtz, er det ikke fuldstændig fjollet at bruge millioner på nye luksuscykelstier, når nu sikkerheden på dem, der allerede er der, åbenbart ikke er god nok? Nej, men det er jo en luksuscykelsti. Det er jo sådan en cykelsti, hvor man blandt andet har færre direkte kryds med de store veje, altså hvor vi sørger for at lave tunneller, i stedet for at man skal cykle over meget befærdede veje. Det kan man da godt kalde luksus, men det er i hvert fald med til at skabe mere sikkerhed. Og så skal vi altså i det hele taget sørge for at prioritere cyklerne over for bilerne flere steder. For eksempel med grønne bølger for cyklisterne, så cyklisterne får forrang i kryds. Det er også noget af det, der er med i cykelhandlingsplanen. Eigil Rahbek, hvad mener du, der bør ske? Jamen, jeg mener, vi må omprioritere, og vi har hele tiden sagt, at vi må prioritere sikkerheden allerhøjest, og så tage nogle af de penge, som vi har afsat til luksustingene. Vi ved ikke om grønne bølger er af hensyn til sikkerheden. Det har vi ikke nærmest vendt. Jeg har opfattet grønne bølger som en fordel for cyklisterne, og så er der andre, der må holde for. Men det er nogle af de ting, som vi synes er luksus, og GPS-overvågning, GPS-information, som vi synes er luksus. Så vi mener, at vi må revurdere vores beslutning, og så må vi sætte nogle flere penge af til sikkerhed generelt, så vi får nogle af de mange sorte pletter fjernet på vejen. Og de penge skal komme fra det, som du snakker om før, for eksempel luksus. Ja, for eksempel de 10 millioner, vi har foreslået, at vi tog fra det projekt. Vi går ind for projektet, men vi vil prioritere anderledes, end det man har gjort. Christian Würtz, er du med på den? Er du med på at genoverveje på den måde? Nej, det er sådan set ikke. Altså ved budgetforliget, som vi indgik i forrige uge, der fandt vi 16 millioner kroner til at skabe flere sikre skoleveje og til at indføre sådan nogle 30 km zoner omkring skoler, hvor vi dæmper bilernes hastighed. Så på den måde så er vi jo i fuld gang med at finde flere penge til cyklisterne. Jeg synes også, det er lidt ærgerligt at høre med Venstre. For et par uger siden, der ville de tage pengene fra Lystrup og bruge dem på flere sikre skoleveje, og nu vil de så bruge dem på kryds. Altså, der er jo trods alt grænser for, hvor mange gange man kan bruge de samme penge. Eigil Rahbek, det skal Eigil Rahbek lige. Jo, men jeg synes, det er ærgerligt, at når man skal
at når Eigil Rabeck vil lave de her initiativer, at pengene så hele tiden skal gå fra cykelområdet. Det forstår jeg ikke rigtigt. Eigil Rabeck, det skulle lige have lov til at svare på. Jamen, de går fra cykelområdet til cykelområdet. Som byrådspolitik er vi nødt til at prioritere. Vi føler, at sikker skolevej og cykelstier er vigtigere end avancerede luksusruter. Og det er vores opgave at prioritere rigtigt. Socialdemokratiet går altså ikke ind for, at vi skal bruge flere penge på sikker skolevej og cykelstier. Det må vi konstatere. De stemmer imod vores forslag for 6 dage siden. Christian Würtz. Altså, der er simpelthen sat penge af til at skabe sikkerhed i kryds og til at lave mere sikre veje. Noget af det, vi for eksempel bruger penge på i cykelhandlingsplanen, det er, at en af de allermest uheldsbelastede strækninger i den undersøgelse, der er kommet nu, det er Mejlgade. Den vil vi lave om til en cykelgade, hvor trafikken den foregår på cyklernes præmisser, i stedet for på bilernes præmisser. Så det er noget, vi har meget stort fokus på. Eigil Rabeck og Christian Würtz, vi når ikke længere i den her omgang, men tak fordi I vil være med her til morgen. Velkommen. Ja, tak. 21 minutter over 9 er klokken nu. Her kommer Gabrielle Tell Me.